Okay, hvad så alle sammen? Velkommen til denne video. I dag der skal jeg på trampolin, og så har jeg taget en lille madras med, så det er bare fedt. Jeg vil lige tilbage lige om lidt. Sådan der. Så har jeg sat min kamera, og første træk, det er jeg skal nok lige gøre sådan der, for så kan I se mig lidt bedre. Og næste træk, det er bare flank. Det var det bare. Og næste, det er nok sejt. Det tager jeg bare sejt. Jeg hører ikke træt, så det hører jeg bare lidt til den, men kun komme op i det store træk. Jeg ved ikke, om det er helt godt sejt. Jeg er lige for nu nemlig, så tænker jeg bare, at jeg skal lave en YouTube-video, og ja, så man kan også vinde en fidget spinner. Så ja, det er bare fedt. Jeg har ikke fundet ud af, hvordan man skulle gøre det. Ja, så kan jeg bare sende det. Okay, skal jeg ikke lige se mig, det er også meningen. Men så kan I se mig her. Og så gør jeg sådan her. Og nu er det nemlig, jeg skal lave et godt trick. Så ændrer det nu, eller jeg tror, jeg skal lave en dobbeltforlænger. Så jeg tager lige nogle puder, så er jeg lige tilbage, når jeg får puderne. Så er jeg simpelthen tilbage, så har jeg fået de 2 puder der. Og nu skal jeg bare lave det. Jeg tror ikke, I ser mig, når jeg laver. Okay, sådan der tror jeg. Sådan der. Okay, du kan ikke se mig, mand. Sådan der, er det ikke fint? Tæt på i hvert fald. Bare en normal sensor. Der kunne jeg ikke. Jeg tager på sådan her. Salto. Okay. Det er sådan her. Ej, det går sgu ikke. Sådan der. Lidt her. Ja, jeg har lavet en dobbeltforlænger. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave nu. Det er nok bare det her. Det skal ikke være sådan her. Det ved sgu ikke. Godt, men jeg skal sådan her. Okay. Så sådan er den her.
jeg tror nu, at jeg skal prøve at bare være sjov. Jo, en gammel fodbold. Så jeg hjælper med ham. Kom her. Nej, jeg var så fucking tæt på. Nu skal jeg godt se noget. Jeg er tæt på. Sådan der. Det er fint. Yes, mand. Ja. Sådan, det er vigtigt det der. Det skulle jeg se. Men nu vil jeg sige, husk at like og abonnere. Husk at like og subscribe på min kanal. Vi ses i næste video. Hej.